Hej alle sammen og velkommen til den her video i dag. I dag skal vi se, hvad der sker, når man blander bagepulver og eddike. Det der sker nu, det er, at man blander eddike og bagepulver. Det er fordi, at bagepulver det er basisk, og eddike det er surt. Og så kan vi se, hvad der sker, når man blander de to ting. Okay, er I klar? Vi tager eddike op. 3, 2, 1. Har I sikkerhedsbrillerne klar? Så nu sker det! Jeg kan også putte for lidt bagepulver i, tror jeg. Det skal op. Vi skal lige have lidt mere eddike i, så det bliver større. Vi putter så meget eddike i, som vi kan. Okay. Okay, det skal snart. Det skal, jeg håber virkelig, det skal snart.